velkommen til gudstjeneste i Rendsborg Danske Kirke. Det er seksagesima søndag, og vi skal høre om, hvor øssel Gud er med sin kærlighed. Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Far, og Herren Jesus Kristus. Jeg vil læse for jer evangeliet til i dag, som det står skrevet hos evangelisten Markus. Jesus gav sig igen til at undervise nede ved søen, og en meget stor folkeskare flokkedes om ham, så han måtte gå ombord og sætte sig i en båd ude på søen, mens hele skaren stod på bredden inde på land. Og han lærte dem meget i lignelser, og i sin undervisning sagde han til dem: Hør her, en sædemand gik ud for at så, og da han såede, faldt noget på vejen, og fuglene kom og åd det op. Noget faldt på klippegrund, hvor der ikke var ret meget jord, og det kom straks op, fordi der kun var et tyndt lag jord, og da solen kom højt på himlen, blev det svedet, og det visnede, fordi det ikke havde rod. Noget faldt mellem tisler, og tislerne voksede op og kvalte det, så det ikke gav udbytte. Men noget faldt i god jord og gav udbytte. Det voksede op og groede, og noget bar 30, noget 60 og noget 100 fold. Og han sagde, den der har ører at høre med, skal høre. Da han var blevet alene med sine ledsager og de 12, spurgte han dem om lignelserne. Og han svarede dem, til jer er Guds riges hemmelighed givet, men til dem udenfor kommer alt i lignelser, for at de skal se og se, men intet forstå, de skal høre og høre, men intet fatte, for at de ikke skal vende om og få tilgivelse. Og han sagde til dem, forstår I ikke denne lignelse? Hvordan skal I så kunne forstå de andre lignelser? Sædemanden sår ordet. Med dem på vejen, hvor ordet sås, er det sådan, at når de hører det, kommer Satan straks og tager det ord bort, der er sået i det. De, der bliver sået på klippegrund, er dem, der straks tager imod ordet med glæde, når de har hørt det, men de har ikke rod i sig og holder kun ud en tid,
så når der kommer trængsler eller forfølgelse på grund af ordet, falder det straks fra. Andre er dem, der bliver sået mellem tislerne. Det er dem, som har hørt ordet, men denne verdens bekymringer og rigdommens blændværk og lyst til alt muligt andet kommer til og kvæler ordet, så det ikke bærer frugt. Men de, der bliver sået i den gode jord, det er dem, der hører ordet og tager imod det og bærer frugt 30, 60 og 100 fold. Amen. Lad os sammen bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Godt nok til at gøre det rigtige? Hører vi sådan, at vi også lærer noget, eller hører vi, som vi har forstand til? Hører vi kun os selv, eller hører vi også andre? Hører vi med åbenhed og med undren? Informationer, dem er der jo nok af. Der er også rigeligt med folk, der råber op om både det ene og det andet. Noget af det er totalt irrelevant, som for eksempel alle reklamerne. Nogen vil have os til at købe noget, men hvor meget af det, der råbes op om og lovprises, altså i reklamerne, har vi i grunden brug for, og hvor meget af det vil gøre os lykkelige? Jeg vil sige ikke særlig meget, i stedet for at få det tomheden og sulten efter lykke til at vokse.
Noget andet af det, der råbes op om, er fuldstændig misvisende. Hvor meget for eksempel af det, der bliver lovprist som sundt og sandt og rigtigt og vigtigt, kan vi stole på? Er der ikke meget af det, som faktisk i stedet for er det modsatte, og som fører os på vildspor? Der er så meget, som er ren populisme, som kun søger følgere og får følgere og rygklapper, selvom det nærmest er ødelæggende for os og for fællesskabet. Hvor gode er vi til at høre? Ikke bare med tidsåndens flygtige ører, men også med hjertet og forstanden. Høre, som vi kommer til at vokse i vores medmenneskelighed. I dagens evangelium bliver vi taget med ned til Genesarets søens bred. Der er der en stor flok mennesker, som er kommet til Jesus, som har fulgt med Jesus, for at høre ham tale. I dag vil vi nok sige, at Jesus har mange følgere. De er på den ene side optaget af at høre, hvad det nu er, Jesus vil sige til dem. Han er interessant og populær. Han hjælper mange, trøster, og han provokerer. På den anden side vil de måske også bare være der, hvor de andre er, for der virker det til at være mere interessant. Jesus taler så til sine mange tilhørere i billeder, og mon ikke den ene eller anden har kløet sig i håret eller skæget over det billede, som Jesus giver dem i dag, for det er vel nok en mærkelig sædemand. Jeg ved ikke, hvor stor erfaring I har med at så, men prøv at forestille jer, at I har sækken med såsæde hængende over skuldrene, og med hånden griber I ind og tager frøene og spreder dem ud, også med hånden. Med andre ord, I kan se, og I kan styre, hvor I sår jeres frø. Og så smider den her sædemand om sig med den på den måde. Hvorfor ikke nøjes med at så frøene der, hvor den gode jord er? Der, hvor det kan betale sig. Der, hvor han kan være helt sikker på, at intet går på tabt. Jeg kan ikke se andet, end det må være fordi, at sædemanden ønsker, at det skal være sådan. Han ønsker, at alle skal have chancen. Alle skal have del i det, der sås. Ingen skal opgives på forhånd. Heller ikke der, hvor det spises og svides og kvæles, eller der, hvor det tages fra dem, hvor de ikke har rod nok i sig, eller der, hvor trængslerne og prøvelserne er for store. Når det nu, som Jesus siger, handler om Guds ord, så kan vi jo hver især overveje, hvem ligner vi mest? Er vi dem, som får det taget fra os? Eller er vi dem, som måske nok synes, at det er spændende, men simpelthen er for rodløse til at kunne holde det fast? Eller er vi måske dem, hvis udfordringer og problemer og interesser er for store til, at Guds ord får en chance hos os? Eller er vi dem, der lader det vokse og udvikle sig og gro i os, så vi bærer frugt? Hvem er vi, og hvem ønsker vi at være? Og Guds ord, hvad er så det? Det må vel være alt det, som Gud taler til os, giver til os, viser os og vil lære os. Husker vi så at lytte efter det? Evangelisten Johannes har lært os, at Guds ord er Jesus selv. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Sådan begynder Johannes sit evangelium. Han viser os, at gennem Jesus taler Gud til os, så vi kan lære Gud at kende. Forstå, hvem Gud er, og hvad Gud ønsker at gøre for os. Han fortæller os, hvordan Gud ser på mennesker, at han er villig til at dø, for at vi ikke skal møde smerte og udfordring og død alene. Der er meget at lytte til og lære om Guds ord, men allerede i dag kan vi lære, at Gud vil, at vi alle sammen skal have del i det ord. Del i hans kærlighed, hans barmhjertighed, hans omsorg og tilgivelse. At han strøger om sig med det overalt, ligegyldigt, hvor modtagelige vi er for det. Men også uanset, hvordan vi vender og drejer det, så er det også meningen, at det gode, han giver os, skal slå rod,
at vokse op og bære frugt i vores liv. Og heldigvis, så vil der være steder, hvor det bærer rig frugt. Meget mere, end vi kan forestille os. Også meget mere, end sædemanden måske selv kunne forestille sig. Men han vil, at vi alle sammen får del i det, der gives. Set med verdens logiske og beregnende øjne, der er det ikke særlig rentabelt. Det er med stor usikkerhed, at der sås. Hvorfor ikke nøjes med at give til dem, der virkelig fortjener det? Dem, der gør noget ud af det. Dem, hvor det kan betale sig. Og der, hvor man er sikker på, at det giver udbytte. Der, hvor man er sikker på, at der ikke vil være tab. Fordi sådan er Gud ikke. Hos Gud går det ikke efter fortjeneste og rentabilitet. Gud deler ud med kærlig begejstring. Og det synes vi måske nok er lidt dumt. Men det lader Gud sig ikke bremse af. Det er både en forargelse og en dårskab for at bruge Paulus' ord. For som han skriver i brevet til korinterne, vel er ordet om korset en dårskab for dem, der fortabes, men for os, der frelses, er det Guds kraft. Der står jo skrevet, de vises visdom ved at ødelægge, de kloges klogskab ved at tilintetgøre. Hvor er de vise henne? Hvor er de skriftkloge? Hvor er denne verdens kloge hoveder? Har Gud ikke gjort verdens visdom til dårskab? For da Gud i sin visdom ikke ville, at verden skulle kende ham gennem sin egen visdom, besluttede Gud at frelse dem, som tror, ved den dårskab, der prædikes om. For jøder kræver tegn, og grækere søger visdom, men vi prædiker Kristus som korsfæstet. En forargelse for jøder og en dårskab for hedninger. Men for dem, der er kaldet, jøder såvel som grækere, prædiker vi Kristus som Guds kraft og Guds visdom. For Guds dårskab er visere end mennesker, og Guds svaghed er stærkere end mennesker. Forstår vi det? Forstår vi kærligheden i Guds dårskab og det vise i forargelsen, at frøet er Jesus selv, som gav sit liv for os? Jeg tror, at begyndelsen til at kunne høre ligger der, hvor vi åbner os og forundrer os over netop det, at Guds værdier og tanker er anderledes end vores og end verdens. At Gud ikke ser på, om hans kærlighed kan betale sig. Hellere give for meget end for lidt, for han vil frelse for alle. Sådan som regn og sol og vind fordeles til alle, sådan strøer Gud også om sig med sine gode gaver, ja med sig selv. Uden begrænsning, beregning og bedømmelse. Fordi det Gud giver os, er i sin svaghed stærk nok til at vokse og give rig frugt. Selv der, hvor det ser ud af ingenting. Og det er netop det, det skal. Give rig frugt. Når vi hører det, forstår det og lader det slå rod i os, så vil vi også kunne give den kærlighed videre, som vi får lov til at opleve. Lad den vokse i os og omkring os og bære frugt. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Thank you.
Gavmilde Gud, vi takker dig for din ubekymrede ødselhed, når du strører dit ord imellem os. Gør os åbne for det, du giver os, for kærlighed, omsorg, tilgivelse og glæde. Vi beder om, at frøene vil falde i god jord hos os og spire til håb og trøst. Lad dine gaver vokse i os, så også vi kan bære frugt til glæde og til fred. Vi beder dig for de mennesker, som sidder alene. Dem, der længes efter nærvær og fællesskab. Vi beder for dem, der har mistet et elsket menneske. Dem, der kæmper med sygdom. Og dem, hvis hverdag er blevet uoverskuelig. Vi beder for dem, som har svært ved at finde kræfter til de opgaver, som livet og øjeblikket kræver af dem. Bær os igennem de værste øjeblikke og vis os den vej, vi kan gå. Trøst os og giv os nye kræfter og nyt mod, så vi mærker, at vi ikke er alene. Vi beder dig for dem, der lever, hvor der er krig og ufred. Dem, der må kæmpe for deres egen, for deres kæres overlevelse. Dem, der undertrykkes og forfølges for deres tro og overbevisning, og dem, der er på flugt. Vi beder dig for dem, som sætter livet på spil i kampen for retfærdighed og fred rundt omkring i verden, og vi beder dig for dem, der arbejder for at lindre andres smerte, sorg og nød. Vi beder dig for dem, vi har betroet magt og ledelse, at de må hente indsigt og styrke hos dig. Vi beder for dronning Margrethe og hele det kongelige hus. Vi beder for Sydslesvig, for Danmark og for Tyskland, hvor vi bor. Ligesom vi beder for alle hjem og alle folkeslag. Vi beder dig for din kirke her og ud over hele jorden, at den må være din stemme i vores verden, og det sted, hvor mennesker kan finde trøst og hjælp og nyt håb. Vær nær hos os og alle dem, vi holder af. Lad os altid kunne finde styrke og trøst og nye kræfter i din kærlighed til os. Giv os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et liv i tro og tillid til din kærlighed, det evige liv i dit rige. Amen. Og alt, hvad vi har glemt og udeladt, beder vi om i den bøn, som Jesus selv har lært os. Fader vor, du som er i himlene, hellig blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn mod dig og giver dig fred.